Jeg hedder Frederik. Jeg er 20 år gammel. Jeg bor i Aarhus og er i gang med en uddannelse. Jeg kommer ikke fra de normale forhold, som alle andre boksere gør. Jeg kommer fra en kernefamilie. På grund af, at min far og hans bror havde bokset, og så sad jeg i kørestol, fra jeg var 4-9 år. Og da jeg kom op i den, så begyndte jeg at spille fodbold og håndbold. Men holdsport var nok ikke mig, jeg var nok mere egoist. En fremadrettet bokser, jeg kan godt lide at angribe og lægger pres på, og så har jeg måske det punch, som andre 57 kilo folk ikke har. Det var nok dansk mester 2016, men også bare det, at jeg har fået lov til at bokse Bundesliga. Og jeg har oplevet en masse ting. Det har været et kæmpe eventyr at være med til Europamesterskaberne og verdensmesterskaberne, nordisk mesterskab. Og så det med at prøve at blive smidt på tysk tv på et tidspunkt, og så ikke kunne tale tysk, og så gøre sig selv til grin. Det synes jeg sådan noget, det er også sjovt. Det har taget med sådan nogle ting, vi aldrig glemmer fra min amatørkarriere. Det betyder, at jeg skal træne på en anden måde nu, men også leve. Nu er det ikke bare om, at du kommer i en amatørklub, men nu er det ligesom om, at man har fået sin egen virksomhed. Man skal have alle andre ting til at hænge sammen. Man skal have en strategi for, og en plan for, hvordan du vil komme frem på det her, for det er lige så meget business, som det er boksning. Det kan man godt sige. Siden jeg begyndte at bokse, har jeg altid tænkt på det og haft forhåbningerne om det. Men jeg ved ikke, om jeg helt har troet, at jeg kunne nå det til. Men nu er jeg her, jeg er ekstremt stolt over det, jeg har præsteret. Og glad for familie, kæreste og venner, der har bakket mig op hele vejen. Jeg står op 5:45, ud at løbe omkring 8 km, alt efter hvad min træner Michael Ørholst har bestemt. Og så hjem i bad, få noget at spise, og så afsted i skole. Og når jeg kommer hjem fra skole af, så slapper jeg af cirka en time og kører til træning. Og er hjem igen omkring kl. 8 om aftenen, og så får jeg lidt at spise. Og så står den på lektier. Det kan jeg bestemt. Der er kæmpe forskel. Det er allerede nu, at vi begynder at træne flere omgange. Det er 6 omgange lige i streg her, som vi går her til træning. Og det vil sige, at man kan ikke bare køre højt tempo hele tiden. Det skal være mere velovervejet. Og det gælder for mig om at have styr på hovedet og stadig kunne styre tempoet og hvad der skal ske. Og jeg ser frem til, at forhåbentlig alle mine venner kommer, familie og folk, jeg ikke engang ved, hvem er, om de kommer og støtter mig. Jeg håber, jeg kan slå mig til i dansk boksning og så vise, at jeg godt kan. Og så være den pæne dreng, der opfører sig ordentligt og velformuleret. Alle vil jo godt være verdensmester, selvfølgelig vil jeg også det. Men jeg vil også godt vise andre børn og unge mennesker, at selvom du har været syg, og selvom lægerne egentlig har dømt dig ude, at du kan komme tilbage og måske overvinde noget, som ingen andre har troet, at du kunne. Der vil jeg godt være et kæmpe forbillede for alle andre. Jeg fik kalvet Lick Pertels, da jeg var 4 år gammel. Det betød, at mine hoftekugler de begyndte at smuldre, så de ikke passede i skålen, så jeg skulle sidde i en kørestol. Og jeg måtte ikke bevæge mig, jeg måtte ikke løbe, jeg måtte ikke kigge på, hvad andre, eller jeg måtte godt kigge, hvad andre lavede. Men jeg måtte ikke løbe med dem, jeg måtte ikke lege med dem, når de spillede fodbold eller løbe rundt med dem. Det gjorde indtil et ondt, og det er først gået op for mig, da jeg blev ældre, hvor mange gange jeg indtil har grædt mig i søvn. På grund af, at det har gjort pisse ondt. Ikke kun på sjælen, men også i benene selvfølgelig. Dengang jeg blev erklæret rask, jeg tror, jeg var verdens gladeste lille knægt, der overvandt det. Og det betyder meget for mig, at jeg kommer over det. Og igen, altså, jeg vil mega gerne være et forbillede for andre, der også kæmper med sygdomme. Også selvom lægen siger, at det er måske ikke muligt at kunne opnå det, man gerne vil. Men jeg synes selv, at jeg er godt bevis på det. Og det er jeg stolt over, og jeg er glad for, at jeg har haft venner og familie, der har bakket mig op hele vejen. Og livet efter boksning, jeg ved ikke helt, hvad der skal ske, men godt tænke mig at arbejde inden for økonomi eller noget, eller starte egen virksomhed. Altså allerede nu i kontraktforhandlingerne og sådan noget, det har været en kæmpe oplevelse for mig, at tage sure viden til mig omkring metoder og hvordan man skal gøre. For det er lige så meget lærerigt, og det kan jeg eventuelt også tage med videre i livet, og det gør jeg også.